Wow, jeg har lige set Gladiator 2. Det er helt vildt. Kan du lide etteren, så kan du med statsgaranti lide toeren. Her har vi Ridley Scott, der har været på banen igen. En af verdens store filmskaber. Han ved virkelig, hvordan man laver Hollywood-blockbuster. Her handler det om arenaer, politiske magtkampe, storrigers storhed og forfald, tyranner, kejsere, der også forfalder, og slaven, der gerne vil blive fri, det urimelige samfund. Kan man høre noget, man måske ser rundt omkring i verdens samfund i dag? Ja, så det er en underholdningsfilm, og så er der et par hints. Hvis jeg lige skulle sige noget om skuespilleriet, så er Denzel Washington, han leverer en pragtpræstation, og så den gør også vores danske Conny Nielsen, der spiller moren, kejserinden, som leder efter sin bortadopterede søn, som måske kan komme tilbage. Alle violinerne i spil, der er garanteret fuld underholdning, gå ind og se den film.